Goddag og velkommen til Fjerritslev Skole. Jeg hedder Christian, og jeg går i 7. I. Og jeg hedder Nicolina, og jeg går i 7. K, og nu skal I se, hvordan vi gør det på vores skole. Ny skoledag er taget til Nordjylland, hvor vi har fået Nicolina og Christian fra 7. klasse til at fortælle, hvordan de på deres skole allerede har taget hul på en del af den nye skoledag. På Fjerritslev Skole skal man nemlig allerede efter 6. klasse vælge, hvilken linje man vil gå på i de sidste år af ens skoletid. Dette bliver en del af den nye skoledag for de ældste elever på alle folkeskoler rundt om i landet efter sommerferien. Vi går i klassen international, hvor man får ekstra engelsktimer. Så er der en G-klasse, hvor der er grundtimer, hvor man får 2 timer med, hvor man får 2 timer til at lave lektier, mener jeg det er. Hvor man kan lave sine lektier, så man ikke får lektier derhjemme. Og så er der en N-klasse, hvor man har 2-3 timer mere matematik og 2 timer flere fysik. Og så er der K-klassen, hvor at man får samfundsfag i 7. klasse og mere engelsk, mener det er. Vi har om ordstilling, som I kan se. Jeg synes, det er fedt, også fordi at der er flere. Nu har vi jo sådan, så vælger vi ind, og så er der flere, vi kan snakke med, der også har valgt den her toning. Så er vi lidt mere sådan sammenhold, og den toning, vi har valgt, og så også prøve noget nyt. Altså ikke bare være i den gamle klasse fra 0. til 9. klasse. Nej, for det betyder nemlig også, at du fra 7. klasse får nye klassekammerater, som har valgt den samme linje som dig. Man vælger sig jo ind på, hvad man så ligesom godt kan lide, eller hvad man bliver bedre til. Synes jeg, det er rigtig fedt det der med, at man har mulighed for at vælge noget, man godt kan lide, og man har større chance for at komme ind med nogen, man måske har sådan flere interesser sammen. Man skal sørge for at starte med at vælge den klasse, man ligesom har det bedste med, og man synes, det kan være fedt at prøve, ja. Og både Nicolina og Christian har kunne mærke en stor forskel på deres skolegang, efter de startede på de nye linjefag i 7. klasse. Fisker. Har du styr på det? Nej. Nå, okay, skal jeg få forklare? I min gamle klasse, der var det mange. Så var det nogle elever, der rækkede hånden op og lavede noget, og så de andre, de var sådan lidt, så kiggede de efter, eller så lavede de det ikke. Herinde, der synes jeg, der er det alle, der byder ind. Og med disse nye linjefag betyder det også, at meget af undervisningen bliver flyttet væk fra klasselokalet og ud i virkeligheden. Altså hvis man sidder og læser en bog, så er det nogle gange så er man måske ikke sådan helt fuldstændig. Man skal virkelig sådan koncentrere sig om at få det hele med. Hvis man er ude på sin tur, og man får det fortalt, så kan man sådan bedre leve sig ind i det, og man ser måske nogle billeder og sådan noget. Det synes jeg, det er lidt federe. Til sidst fortæller de 2 7. klasser her, hvad det er, du skal glæde dig til, hvis du skal i en af de ældste klasser efter sommerferien. Det vil være, at alle dem, man går i klasse med, de har alle sammen valgt den her klasse, så man har sådan et sammenhold. Og det er, at man prøver noget nyt, og det er noget, man interesserer sig for, det der er i klassen, altså engelsk og de tonede fag. De skal helt så klart glæde sig til at få nogle flere fag, det de godt kan lide for eksempel, og ja, vælge efter, hvad man godt kan lide, eller ja, som Christian gjorde, det der med at vælge efter, hvad man ved, man kommer til at bruge mere. Så ja, altså at vælge efter, hvad man godt kan lide, eller hvad man skal bruge. Kan du mærke, at det også er blevet sjovere at gå i skole, måske siden 6. klasse? Det synes jeg helt sikkert, det er blevet, fordi ja, at vi får nogle flere fag i de ting, vi godt kan lide.